Hej med dig. Kunne du godt tænke dig at lære at blive rigtig skrap til at tråde en synål? Det er nemlig ikke helt så nemt, som det ser ud til. Hvis du gerne vil lære nogle af de tricks, der er til at tråde de forskellige typer nåle og tråd, som vi syr med, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom af! I den her video skal vi snakke lidt om, hvordan man tråder nåle. Det er nemlig ikke altid helt nemt at tråde de der nåle. Der er mange, der tror, at man kan gøre ligesom Askepots små mus i Disney-film, hvor de tager en nål, og så tager de en tråd, og så stikker de den bare ind i øjet. Og det er nemt nok, når man har et kæmpe øje og en stiv tråd. Men tit så er det noget, der driller rigtig meget. Derfor så kommer der nogle forskellige variationer af nåletråd. Vi starter med at prøve at tråde sådan en her uldtråd. De er lidt tykke og loddende. Og uldfibrene, de kan godt sådan fnuldre og flosse meget. Snoningen på tråden snor den vej med uret, så vi snor lige en lille smule for at samle fibrene. Og så tager man sin skarpe trådsaks og lige klipper enderne af, sådan der. Den nål vi skal bruge har et stort, langt øje og en god spids. Med uldtråden, der sutter man ikke på tråden, fordi det gør bare, at uldfibrene stikker endnu mere i hver sin retning. Så i stedet for, så maser vi dem ned mellem blommerne på tommel og pegefinger. Og så vender vi nålen, sådan så øjet peger opad og nedad. Og så stikker vi stille og roligt nålen hen over tråden og trækker igennem. Hvis man har en lidt tykkere uldtråd eller en, der flosser endnu mere, så kan man gøre det, at man folder den dobbelt. Her vil vi gerne have den lige er lidt ude af sin snoning, så man gør den lidt flad. Folder den dobbelt hen over nålen, trækker nålen ud, maser den godt flad, og så gør vi det samme igen, hvor vi stikker øjet, eller lister øjet stille og roligt ned over tråden. Sådan der. Den næste tråd vi har, det er perlegarn. Det er en lidt tykkere, kraftigere bomuldstråd, så den fnuldrer ikke helt lige så meget. Men hvis tråden har ligget et stykke tid, så kan de godt have sådan lidt trætte, flossede ender. Så vi kan lige sno den med snoning igen. Sutte på den en gang. Haps. Og så klipper vi lige, hvis der er nogle trådfiber, der stikker ud der. Nålen jeg bruger her har et lidt mindre øje. Og stadig med spids. Der gør man det samme ned mellem blommerne på fingrene. Og så lister vi stille og roligt nålen ned over tråden. Sådan der. Den næste tykkelse jeg har, det er også en perletråd. Den er bare ret tynd. Eller perlegarn. Der er ikke så meget nyt at fortælle her, men vi laver lige lidt udfordring ved at lægge 2 tråde samtidig. Når man har 2 eller flere tråde samtidig, så skal man sørge for, at enderne er lige lange. Man kan enten hive i dem for at justere dem på plads, eller man kan tage sin trådsaks og lige klippe dem til. Så hvis man lige nuller lidt, så samler de sig. Så tager vi vores nål, der lige er nummeret mindre igen. Og så gør vi det samme, maser dem godt flade, og så åbner vi stille og roligt op med fingrene og lister nålen nedover. Den sidste, det er en helt almindelig sytråd. Sytrådene, de er så tynde, så de kan godt have sådan nogle trådfiberender, der står og fnuller lidt, uden at man faktisk ser dem. Så der er det altid en god idé lige at klippe til med sin saks. Den kan man også lige sutte på, hvis man synes, den trænger til det. Og ellers så gør vi det samme igen, hvor man lige stille og roligt lister øjet på nålen nedover. Det er en lille bitte nål, vi har her til vores tynde tråd. Sådan der. Hvis man stadig synes, det er svært til de her tynde tråde, så kan man gøre det, at man tager sådan en nåletråder, som de hedder. De ligger altid i sådan nogle rejsesykits, men ellers så sælger de dem også i stofbutikker. Der gør man det, at man starter med at stikke nåletråderen igennem nåleøjet. Og så stikker man tråden igennem
nåletråderens ståltrådsøje her, bare lige et par centimeter. Og så trækker man forsigtigt nålen ud igen. Sådan der. Og så slipper enden på tråden, og så har man trådet sin nål. Det var det. Tak fordi du kiggede med i den lille video her. Hvis du gerne vil vide mere om, hvad for nogle nåle man bruger til hvad for noget stof og den slags, så kan du følge med her på kanalen, så kommer der en video inden alt for længe. Du kan også indtil da kigge inde på min Instagram eller min Facebook, hvis du vil se, hvad for noget galskab jeg syr med min nål og tråd. Rigtig god hygge og god fornøjelse.